Jeg vil helt klart anbefale Silla til andre, og det vil jeg af tre årsager. Et, hvis du har et ønske om at forstå serviceindustrien dybere i form af teorier og indsigt. To, hvis du har et ønske om at blive endnu dygtigere til ledelsesfaget og ledelsesgerningen. Og tre, hvis du har et ønske om at få et bredere og dybere netværk. Mit udbytte indtil videre på Silla har været todelt. Det første har relateret sig til ny teoretisk ballast, og den anden del har relateret sig til hele ledelsesfaget og det her med at sætte sit eget personlige lederskab under lup. Og helt konkret, så får man mulighed for at møde nogle af de dygtigste undervisere inden for industrien og inden for forskningen. Man får mulighed for at dykke ned i hele den verden, der er omkring service. Og så den anden del, det er mere på det personlige plan. Det er det her med, at man lige pludselig går ud og spørger sin leder og sin medarbejder og sine kolleger, hvordan er jeg som kolleger og medarbejder og leder? Og det bliver ligesom kondenseret til nogle helt konkrete handlinger, som jeg gennem min studiegruppe og stillet skarp på. Og jeg ved godt, det lyder fuldstændig skørt, men ved noget, der er helt konkret, så er det her med, at man lige husker at bestille den der varme croissant mandag morgen, når man mødes. Eller man lige husker at spørge ind til hunden. Det ligger ikke naturligt for mig i min ledelsestil. Jeg er lidt mere direkte og lidt mere opgaveorienteret. Så det her med at få bragt andre perspektiver er meget interessant. Du bliver sat i et læringsmiljø, hvor du sidder med meget, meget dygtige mennesker omkring dig. Det er den højeste fællesnævner, der ligesom gør sig gældende. Det stiller nogle helt naturlige krav til mig som studerende. Så er der noget omkring, at du ret hurtigt får skabt en følelse af sammenhold. Du sidder med 30 fremmede mennesker, og inden for ganske få dage, så er det faktisk nærmest blevet dine venner. Og det er ret unikt, og noget, jeg ikke har prøvet før. Sela er vitterligt en god uddannelse. Det er ekstremt dygtige mennesker, du har omkring dig inde på CBS Executive, og det er en ekstremt dygtig studiegruppe, du ender i. Du har de bedste forudsætninger for læring, og du har de bedste forudsætninger for at skabe et rum for læring. Det er ret unikt i en travl hverdag.